I medierne bliver Twitter meget ofte sammenlignet med Facebook eller nævnt i sammenhæng med Facebook. Det er begge to sociale medier, og i begge tjenester diskuterer brugerne meget ivrigt det, der foregår i medierne. Links bliver delt, og historier bliver diskuteret. Så set udefra kunne man måske godt tro, at sådan to sociale medietjenester var relativt ens. Det er de slet ikke. Twitter er hverken som professionelt redskab, eller faktisk også som socialt medie, rigtig til at sammenligne med Facebook. Det er to væsentligt forskellige tjenester. Og noget af det, der virkelig adskiller Twitter fra Facebook, det er, at på Twitter, der har man ingen venner. På Facebook skal man enten kunne lide en side, eller kunne lide en person, eller følge en person som ven, for at få en nyhedsstrøm fra andre elementer på Facebook. På Twitter fungerer det noget anderledes. Som sagt er der ingen venner. Der er kun andre Twitter-brugere. Og hvis vi lige tager nogen frem her på skærmen, så kan man i forhold til andre Twitter-brugere enten følge dem eller ikke følge dem. Her har vi sådan et bredt udvalg af meget forskellige typer af Twitter-brugere. Guardian Books, Lady Gaga, Dansk Røde Kors, New York Times-journalisten Nick Kristoff, Caroline Wozniacki og Al Gore. Og ved hver af de her brugerprofiler, som altså enten kan være personer eller virksomheder eller brands eller nyhedstjenester, så kan man som bruger egentlig kun beslutte sig for, om man vil følge dem, eller om man vil, når man følger dem, klikke på den grønne knap her og så holde op med at følge dem. Lige snart man har valgt at følge en bruger på Twitter, så kommer den brugers tweets ind i ens Twitter-strøm. Der er ikke noget filter på. Det er ikke som på Facebook, hvor Facebook også udregner, hvor relevant en bestemt person egentlig er for din nyhedsstrøm på Facebook. På Twitter, der får man de her tweets, som man følger ind i sit Twitter-feed i et stort mix, ordnet kronologisk. Så det er altså ikke noget med, at jeg skal være ven med Nicolas Kristoff for at få lov til at følge ham, eller med Caroline Wozniacki for den tages skyld. Man får som Twitter-bruger en besked om, at nu er en bestemt Twitter-bruger begyndt at følge en. Man får ikke nogen besked om, at vedkommende eventuelt er holdt op igen. Men hvis man vil, så kan man altså få en advisering af, at nu har man fået sig en ny follower. Man kan så her beslutte sig for, om man er interesseret i eventuelt at genfølge de nye, man får. Det kan nogle gange være en god idé, hvis man gerne vil arbejde med at bygge relationer. Andre gange, hvis man mere bruger Twitter som en afsætningskanal for nyheder eller andre ting, og ikke er så interesseret i interaktionen, ja, så kan man bare registrere, at man har fået sig en ny follower. Så det var vennebegrebet, som er meget forskelligt. En anden ting, som eksisterer på Twitter, som man ikke finder i Facebook, det er det, vi kalder hashtags i Twitter-universet. Og hashtags, det er det samme som emneord, for det er nemlig også noget, man kan følge på Twitter. Det vil være svært på Facebook at følge med i bredt på hele Facebook, hvad folk snakker om i forhold til, hvad der for eksempel foregår i Libyen eller i en eller anden nyhedshistorie, som måtte være op i tiden. Det kan godt lade sig gøre med specialistredskaber og søge på tværs i Facebook, men som almindelig bruger, der får man egentlig kun det ind fra dem, man har valgt at følge eller kunne lide. På Twitter, der er der en anden mulighed. Der kan man søge på tværs af alt, hvad der bliver sendt ud af tweets i hele verden via emneord. Så der er man altså fri for sådan lidt at forholde sig til, om man har besluttet sig for at følge nogle nyhedskilder eller nogle personer eller ej. Man går bare ind på det enkelte emne. Det ser sådan her ud, når man laver en søgning. Hvis man fx gerne vil følge med i, hvad der sendes af tweets i Danmark omkring dansk politik, så er der opstået en konsensus omkring, at man inkluderer ordet hashtag DKPol i sine tweets, og det gør det så muligt for andre i søgninger at følge et bestemt emneord. Det foregår på den måde, at når man går ind og laver en søgning på Twitter, enten på web som her eller på sin mobiltelefon, så skriver man altså det her tegn, havelån, hashtag, foran ordet og trykker på enter, og så får man bredt overalt i hele verden, hvad der er sendt ud af tweets, indeholdende dette nøgleord. Man får ikke nødvendigvis ordet ud, og ja, hvis folk har lavet tweets, uden at sætte hashtag foran i deres tweet, men man får altså dem, der bevidst har sat den her foran,
Det er noget af det, som udgør et af de stærkeste redskaber i Twitter, det er, at man både som afsender og som modtager enes om, at når det her tegn står foran et ord, så er det et emneord, som så at sige kan blive en slags fællesemne i Twitters ret hurtige strøm af tweets. En søgning på Utøya giver så for eksempel et tweet her fra en nordmand, Helge Lyngmo. Interessant artikel, skriver Helge, om mikroblogging under og efter terroren i Oslo og på Utøya. Her har han altså både ordet Utøya på norsk, men han har også valgt at afslutte sit tweet, og det er det, der er praksis med Utøya med hashtag foran. Så sker der det, som sagt, at andre kan finde frem til hans tweet, hvis de også søger på hashtag Utøya. Læg mærke til i øvrigt også, at hvor ordet Utøya bare står almindeligt, så sker det automatisk på Twitter, at når man sætter hashtag foran et ord, så bliver det gjort til et link for de andre brugere, og jeg vil nu bare kunne klikke på Utøya, og så med det samme få en direkte søgning af alle tweets i verden med det her hashtag på. Så hashtag er et nyttigt redskab og noget, der gør Twitter til, til noget helt andet end Facebook og andre sociale medietjenester. Hashtags er jo noget, der opstår. Der sidder ikke en central redaktion hos Twitter-tjenesten og laver hashtags. De eneste, der laver hashtags, det er Twitters brugere. Så hvis man for eksempel ønsker at diskutere Manchester United, så kan man gætte sig til, hvad andre bruger af hashtags på Manchester United. Enten hvis man vil lave en søgning, er det jo vigtigt at finde ud af, om man skriver Manchester United ud i et, eller om man faktisk bare skriver Man U, og det er det, man gør. Det er man nødt til at prøve sig frem med. Der er ikke et sted, man sådan kan slå op. Man er nødt til at prøve nogle forskellige søgninger og så se, hvad der giver flest hits. Den anden vej rundt, hvis man gerne vil blande sig i diskussionen og har en kommentar til det, der foregår i Manchester United, jamen så kan man enten skrive et tweet, hvor man skriver, hvad man nu gør, uden hashtags. Så er det kun dem, der har valgt at følge en, der vil kunne se det. Hvis man inkluderer det her hashtag i sit tweet, jamen, som lige demonstreret før, så kommer det med i alle søgninger på det hashtag, og så blander man sig, så at sige, i diskussionen. Hashtags findes både på begivenheder, som for eksempel her, da YouTube kom til Danmark. YouTube.dk opstod der under den begivenhed. Folketingsvalg 2011, hashtag FV11. Man taler om i Twitter-universet om trending hashtags. Der kan sagtens under en begivenhed, det kan også være det europæiske Melodi Grand Prix, der kan sagtens opstå konkurrerende hashtags, fordi brugerne selv gætter sig frem til, hvad der vil være smart. Generelt så vinder de korte og klare hashtags, og det bliver meget hurtigt under en begivenhed tydeligt, hvor der kommer flest tweets, og så retter de fleste brugere ind der. Så efter nogle få timer ofte, så opstår der en konsensus om, så finder Twitter-brugerne ud af, hvad det er for nogle hashtags, der trender. Så altså, man kan både operere med hashtags under begivenheder, man kan også følge emner, Manchester United, Arsenal eller TV2, tv2.dk. Skriver man bare TV2, så vil man også få tweets ind med norsk TV2 eller andre landes TV2, men tv2.dk er lige en udvidelse af nøgleordet, der gør det så tilpas dansk specifikt, at der ikke er tvivl om det. Overordnede emner som Olympics, climate eller politik findes der. Der er sådan set ikke rigtigt det, der ikke kan opstå hashtags omkring på Twitter. Meget ofte opstår hashtags lynhurtigt under store begivenheder. Og der bliver Twitter et meget, meget nyttigt professionelt redskab, fordi når der sker et jordskælv et eller andet sted i verden, eller en terrorbegivenhed i Norge, eller under Tour de France, eller en orkan i USA, eller som sagt European Song Contest. Når der foregår en anden begivenhed, så er det værd at gå ind på Twitter og lede efter de her dominerende hashtags, for det giver en øjeblikkelig mængde af observationer og links til det bedste indhold, der er derude. For en medievirksomhed, der kan det nogle gange være lidt af et mareridt at forsøge at kaste sig sammen med læserne ud i Twitter og så prøve at finde på at rette ind efter et hashtag omkring et eller andet emne. Lad os tage for eksempel Formel 1, hvis vi lige bliver i sportens verden her. Formel 1 er noget af det mest aktive på Twitter i verden.
Og hvis man for eksempel som dansk redaktion gerne vil opfordre sine brugere til at skrive kommentarer ind på ens website, og så man fanger kommentarerne ud, hvis der står hashtag F1 i alle tweets, jamen så får man altså fanget en global diskussion om Formel 1 ind med tweets på engelsk og tysk og brasiliansk, eller portugisisk, undskyld, og alle mulige sprog. Der er efterhånden ved at danne sig en praksis for de medievirksomheder, der har nogle år på bagen i forhold til at arbejde med Twitter i interaktion med brugerne, at man så at sige kobler sin egen medievirksomhed, sin egen dagsorden på en allerede eksisterende dagsorden på Twitter. BBC er rigtig dygtige til at gøre det. Når de gerne vil diskutere Formel 1 på Twitter med deres brugere, så gør de det under hashtag BBC F1, fordi det kvalificerer mængden af tweets, der kommer. Der findes som sagt tusinder og tusinder af mennesker verden over, der gerne vil diskutere Formel 1. Der findes en noget mindre mængde af brugere, der gerne vil diskutere Formel 1. Og for eksempel komme på BBC's website, eller komme på skærmen ved BBC, eller blande sig i studiediskussionen med BBC. Og de brugere, som aktivt ved, at jeg sidder lige nu for eksempel og ser BBC, og jeg har en kommentar til det, der bliver sagt lige nu, jamen de forstår, at for at blive set, det som BBC-folkene holder øje med, så skal vi altså have BBC F1 på vores tweet, og ikke bare F1. Under Formel 1-løb vil man kunne se, og det samme gælder alle store begivenheder, hvor det fanger an på Twitter, og det er stort set alle store globale begivenheder i dag. Der vil man se, at når hele verden stemmer ind omkring et emne, så er strømmen af tweets så enorm og så hurtig, at det faktisk næsten er umuligt at følge med i. Og der er det meget godt fif for en medievirksomhed eller andre at ligesom definere sit eget hjørne af diskussionen ved at prøve at promovere eget hashtag. Vi skal lige snakke lidt om de her hashtags, fordi en ting er at holde styr på, hvem man følger på Twitter. Det er ret nemt, når man først har fået klikket af, hvem man følger, så giver Twitter en hele tiden en opdateret liste over, hvem han har valgt at følge. Det er nemt at gå ind og rense ud i den, og sortere nogen fra, hvis de støjer for meget i ens Twitter-feed. Søgningerne på hashtags er sådan set også noget, man kan have liggende og vende tilbage til. Det kan være enormt nyttigt under en begivenhed, der folder sig ud over flere dage. Det kan også være nyttigt, hvis det er ting, man interesserer sig for privat, mikrobryggerier eller Bob Dylan eller hvad ved jeg, at man går ind og laver en søgning og så sådan set gemmer den, og det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Inde på Twitter, hvis det er på web, der er forskellige måder at gøre det her på mobilen også, der kan man, fælles for både web og mobil, er, at man kan gemme en søgning. Når først man har lavet en søgning op i søgefeltet, som jeg gjorde her for eksempel på Utøya, så kan man på Twitter-websitet eller på mobilen gå ind og så finde menupunkt Save This Search. Når man så har gemt en søgning, så inde på selve Twitter-websitet, så er der simpelthen et faneblad, der hedder Searches, hvor ens gemte søgninger ligger, og der kan man lynhurtigt gå ind og så få en øjeblikkelig opdateret strøm af tweets, som lige præcis bliver sorteret efter den her søgning. På mobiltelefonen er der mange forskellige Twitter-klienter, man kan bruge, og de har alle sammen også samme mulighed for, at man kan gemme en søgning og hurtigt gå til den igen. Det er vældig nyttigt. Så i forhold til Facebook kan man altså måske ved det her se, at det er to meget forskellige tjenester, vi har at gøre med, og som professionelt redskab er de begge to vældig nyttige og har hver sine styrker, men som sagt, hvor Twitter styrker i noget højere grad har at gøre med selve emnet og ikke så meget de sociale vennerelationer.